YouTube, og velkommen til episode 1. I kan se, jeg spiller på en server, og det her, jeg kunne lige så vise jer rundt, her, det her, det er ikke. Ja, jeg har spillet på serveren, og ja, jeg kender ikke sådan rigtig serveren, for jeg kunne spille på den en gang. Og jeg havde ikke nogen til. Wow. Det er noget, man kan skrive det her. Skråstreg. D-A-I. Ja, det er... Det er I-N-Y, tror jeg det var. Kids. Okay, server. Ja, og jeg spiller med min søster. Ej, og det er .com. Ja, og jeg er en bedste, bare, som I kan se. Det er sgu da. Fordi det er forkert. Det er forkert. Så vent lige. YouTube, vent lige dog.